dude, han kunne ikke lide min granat. Karma's got a thing for me. We hold hands, make plans, keep the receipts. Karma, she's my best friend. One step closer, here's how it ends. Karma's got a thing for me. You see me digging up 6 feet. Karma's never let me down. My smile will kill me. Inferno, det er, at det tager så lang tid at fuck. Åh, oh, jeg ved. Nice! Det må man ikke. Hvordan var
Rasmus er fucking... Der er B og midt. Ja, det er B, det er B, det er B. Forlig, der er to midt, to midt. Og hvem fordi det? Okay. Fuck, du fik det til at se nemt ud. Jeg tror, at det løb. Når du spurgte mig noget, så troede jeg, det var fordi, at du ikke købte. Altså, vi havde begge M4 og købte mig så. Fucking tegnet, nej! Jeg går B. Jeg går B. Han var forberedt på mig. Men der var ikke mange. Han var ikke forberedt på dig. Jeg tror godt, at resten kunne være. Nej. Okay, fucking flækker dem lige nu, mand.